Skal man synes noget om livstidsstraf? Ja. Altså, synes du, det er godt eller dårligt, eller noget? Jamen, hvad betragter man som livstidsstraf? Det må jo vide først. Det er de der 17 år. Det er en livstidsstraf. Det kommer fuldstændig an på situationen. Hvis nu, at der har været en massemorder på spil, og han så er blevet fanget. Men hvis det har været et uheld eller et eller andet, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om livstidsstraf. Det er både godt og skidt. Men det kommer jo an på, hvad de har fået ud af og skal vi sige, blevet straffet, og hvad de egentlig har lavet. Fordi at folk risikerer, at de kan være uskyldigt dømt, for eksempel. Så er det jo meget rimeligt, hvis de kommer ud på god opførsel, eller hvis de har ændret sig. Der er selvfølgelig nogen, hvor de altid opfører sig pænt i fængslet, og så når de kommer ud, så er de svin igen. Men jeg synes, det er fair nok, at de kan blive prøveløsladt. Hvis man kan lære de mennesker noget nyt, så de rent faktisk kan, hvad skal vi sige, bruges til noget af samfundet, så kan det jo godt være rimeligt. Det er jo en meget svær en, fordi at det er så længe siden, så det er der jo næsten ikke nogen, der kan huske længere. Det ved jeg ikke. Jeg har ligesom ikke rigtig været så gammel, da det skete, tror jeg. Jeg ved ikke. Det kan jeg ikke huske. Det var dumt gjort. Der har vi måske et tilfælde, hvor at vi mener, at det er bevist, at sådan skete det. Og hende, der gjorde det, mener bestemt ikke, hun har gjort noget galt. Og så er det så spørgsmålet, er det bevist, at hun har gjort det? Eller er det fordi, at hun ikke vil indse, at hun har gjort det? Så har vi et problem, fordi så kan vi ikke slippe hende ud. Så det er jo næsten et spørgsmål om religion. Det er jo igen de mennesker, der er sat til at bedømme hende, der skal beslutte det. Det er ikke mig. Jeg ved ikke nok om det til at have en mening om det. Jeg må tro på, at de mennesker, som er sat til at bedømme, at de rent faktisk kan finde ud af det. Det kommer vel an på, om hun har ændret sig, eller om hun stadig er en hævntørstig kælling, der gerne vil slå alle på ihjel, der er sammen med hendes kæreste, eller er det nu? Laver de bare det mindste, så ryger de jo i fængsel igen. Ja. Så de er jo ligesom under opsyn. Så må man jo se, om de kan holde sig i det gode skind. Egentlig ikke. Det er ikke noget, der interesserer mig sådan specielt. Okay. Og det er ikke noget med, altså for mange år siden måske, når man fulgte med i Se og Hør og alle de der tv-blade, hvad de kendte mennesker, de lavede, hvad de der synes jeg, det var dødspændende at følge med i den slags, men egentlig så er det ikke noget, der er sådan interessant, for det ikke, har ikke rigtig noget med det jeg laver til hver dag at gøre. Det har det egentlig ikke betydning for. Derfor er det ikke sådan interessant. Altså man har jo altid hørt om de der, for eksempel ham der ting, der slog alle mulige folk ihjel i Norge og alt det der, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Men ja, nemlig. Han blev jo nok smidt ind på livstid og sådan noget, fordi han har lavet sådan noget, men det er jo ikke ligefrem, som far sagde, noget, der interesserer mig. Så det tænker jeg sgu ikke så meget over.